Jeg hedder Heidi Hartvig, og jeg underviser på VIA University College i Aarhus. Jeg er associate professor, og det betyder, at jeg både underviser, og jeg har forskningsprojekter, hvor jeg går mere i dybden med nogle af de teorierne, og det så er på specielt flytoptimering, så vi fokuserer på. Så det at få lov at dykke ned i og se på helt konkret, hvad gør vi for en forbedret planlægning på en bedrift, det har været inde, og det har jeg brugt 2,5 år på mit forskningsprojekt, at få lov at bruge masse data, masse information fra virkeligheden, og putte det sammen med flytoptimalisering og de teorier, som vi er kendt med, og som jeg bruger i mit daglige arbejde. Når vi snakker om flytoptimalisering, så har jeg lyst at sige, at det at tage på se hele bedriften fra start til slut, og alle er kendt med, hvad er det faktisk for ting, vi har i bedriften, og hvad er det for ting, vi jobber med, og hvad kunne vi gøre bedre for den globale proces i bedriften. Og så har jeg lyst at fremhæve det med samarbejdet internt i bedriften. Det lyder utrolig simpelt at sige, at afdelingerne må jobbe sammen og jobbe mod fælles mål. Men det er faktisk ofte der, vi finder de helt store optimaliseringspunkter, hvor vi bliver klar over, hvad er det faktisk, der hænder i bedriften, og hvad er det faktisk for ting, vi kan gøre for at jobbe bedre sammen mod det fælles mål. Så vi ikke isolerer os i vores afdeling, men faktisk ser bredt ud på at se, hvad er det, vi kan gøre for at bedriften forbedrer sig generelt set på de resultater, der er. Så jeg tænker, at den her tværfaglige samarbejde og den kommunikation, som må være for, at vi kan gøre flyten bedre, det er en af de ting, som ofte ikke bliver prioriteret. Og når vi snakker om tiden, så brug tiden på at snakke sammen om de processer, der er internt i flyten, og snakke sammen om, hvordan vi forbedrer den fælles flyt. Det er faktisk ofte der, vi finder de bedste og største resultater internt i det at være fokuseret på flytoptimalisering. Så selve flytoptimalisering går jo på, at vi skal se på tiden, det tager fra en ordre, kommer ind i bedriften til den slutter. Ofte er der jo en tendens, når man jobber på en bedrift, at man jobber i en afdeling, og så vil man gøre sin bedste job i den afdeling, man er på. Eller om man har en specifik aktivitet, så har man lyst til at gøre det bedste der. Så det der med at se lokalt på en ting og gøre det bedste på den her specifikke aktivitet, det er ikke nødvendigvis det bedste for hele bedriften, når man ser på hele flyten for en ordre. Så det, at alle ved og forstår flyten fra det kommer ind i bedriften til den kommer hos kunden, det at vi alle forstår, hvad så er vigtigt, og hvad så vi prioriterer i en ordre, det er sådan et ting, vi må jobbe med i bedrifter. Helt tilbage har vi jo været vældig fokuseret på at spare penge, og selvfølgelig skal vi holde omkostningerne nede, men det kan blive meget lokalt, at vi sparer penge, og så kan det jo være, at vi forsinker processen eller gør processen længere. Og det de fleste bedrifter konkurrerer på, det er jo ledetiden, altså hvor lang tid tager det, fra vi får en ordre, til vi leverer ordren hos kunden. Så det med, at vi kunne konkurrere på tiden, frem for at bringe ned omkostningerne, har stor værdi at skifte fokus, så det samlet set bliver en prioritering på, hvad er det bedste for den samlede flyt, frem for den her lokale lille del, som man ofte har lyst til at super optimalisere på. Så skal man se på hele prioriteringen og hele kæden. Så se på tiden frem for omkostningerne. Fordi at optimalisere på tiden betyder, at man i sidste ende får mere lønsomhed generelt for sin bedrift. En af de ting, vi jobber med i forhold til ledetiden, er jo det at få flytet, få den optimaliserede flyt igennem hele bedriften. Og om vi har flaskehalser, om vi har processer internt, som sænker flyten, så taber vi jo penge eller taber tid. Så det at jobbe med flaskehalser, det at jobbe med flyten på den mest perfekte måde at gøre tingene på, det er her, vi får opprioriteret tiden og får skabt det bedste flyt. Så det at få prioriteret de ordrene, som virkelig har betydning, som er vigtige for bedriften, det er en af de helt vigtige målepunkter på at skabe den bedste flyt. Så med fokus på ledetiden, der ser vi jo på tiden fra vi får en ordre til vi leverer ordren. Og om vi får den
flytoptimalisering og det blik på flyten, så ser vi, hvor vores touchpoint er, hvor vi faktisk skaber værdi på produkter. Og ofte i en proces i en bedrift, er der vældig meget ventetid. Hvor vi venter på en proces, der skal ske, eller vi venter på en kapacitet, som vi mangler, eller der er nogle ting, måske nogle medarbejdere, som er optaget af en anden proces, som vi venter på skal udføre de her specifikke ting. Så når vi ser selve tiden fra vi får ordren til vi leverer den, så må vi analysere på al den tid, så produktet eller ordren bare venter. Så ventetiden er jo ikke værdiskabende tid. Så vi må bringe ned ventetiden og øge den tid, vi faktisk jobber med produktet. Det er der, hvor vi forbedrer for flyten. Det er der, hvor vi ser, nu bruger vi tiden værdiskabende og får tilført produktet noget værdi, frem for det bare ligger og venter. I de fleste bedrifter, i de fleste produktioner, der er den proces forbundet med utrolig lang ventetid, fordi det ikke er planlagt effektivt nok, eller fordi medarbejderne måske ikke er informeret om, hvad så kommer næste gang. Så det der med at få planlagt effektivt omkring, hvordan er flyten, og hvad er det, jeg holder på med nu, og hvad skal jeg holde på med næste gang. Så man har mulighed for at planlægge effektivt i forhold til ledetid og i forhold til der, hvor man virkelig bidrager og skaber noget værdi for produktet på ordren. Flere bedrifter bliver overrasket over, eller har ikke set, at med samme lokation, altså samme layout i produktionen, med samme rammer, så kan de øge kapaciteten med flyet. Så det uden faktisk at ændre på maskiner eller på medarbejdere, så faktisk med at fokusere på flyten i eksisterende rammer, så får de op kapaciteten. Der er jo flere bedrifter. Jeg har jobbet med en specifik bedrift, som havde problemer eller udfordringer på sæsonudsving. Det er jo vældig ofte bedrifter, der har sæsonudsving på ordre. Så er det nogen tid på året, som kommer masser af ordre og færre ordre. Og de oplevede at skulle sige nej tak til flere ordre på grund af det sæsonudsvinget. Og det var både grund af planlægningen, som måske ikke var helt klar, men så selve kapacitetsdelen. Men med at jobbe med forbedring på flyet, så fik de faktisk op kapaciteten og ikke fik den her afhængighed af sæsonen. Så en ting er at kunne sige, at vi har sæsoner, men så faktisk øge kapaciteten på de eksisterende rammer, kunne gøre, at nu kunne de tage ind alle ordre, frem for at kunne sige nej til ordre i sæsonudsving. Så det er det at se både på bedre planlægning og få forbedret på flyten, som giver det samlede og det bedste resultat. For at skulle jobbe med flyet og flytoptimalisering, så er det utrolig vigtigt i første punkt 1 at have klare mål. Vi kender vores prioriteringer, og vi jobber mod fælles mål. Nummer 2 vil være at se på jobben frem for ressourcerne. Så prioritere jobben og producere tiden frem for, hvilke ressourcer vi bruger i aktiviteterne. Og så til sidst vil jeg sige at jobbe globalt frem for lokalt. Altså at se hele flytprocessen frem for at se de enkelte aktiviteter. Så få hele flytaspektet på den globale touch på, frem for at superoptimalisere på den enkelte aktivitet. Det vil jeg sige, det er de 3 fokusområder, man skulle begynde med i forhold til at jobbe med flyt.